Hej, hej, hej. Hej, hej, mit navn er Brian, du er landet på den danske brumbasse, min kanal. Velkommen til. Det seneste lys, jeg har investeret i, det er sådan set dem her. Og nu har jeg ikke rigtig pakket dem ud. Og det er løgn, for jo, det har jeg. Den her, den lader lige blive. Fordi jeg har faktisk pakket den ene ud og har kigget i kassen. Og jeg var chokeret, da jeg åbnede den. For den kan faktisk nogle ting, hvor jeg tænker, det er ES-brudt, men er smart, mand. Og det skal jeg nok fortælle jer, hvad det er. Mens jeg pakker dem her ud, så ruller vi lige en intro. Godt, velkommen tilbage. Sådan der. Jeg har Aperture Lights, og de er smarte på deres måde. De har magneter her om bagpå, så de kan sidde fast på metal. Og så kan de sidde på en skraldespand, de kan sidde og lyse, og det er super smart. Det er deres fordel. De har en masse ekstra ting og sager her i, som for eksempel, nu skal jeg se, om jeg kan finde noget af det. De kan lave den her lyserøde farve, og mange andre, de har 360 til 1 grad. Og det synes jeg, det er hele vejen igennem, ikke nok. Men det jeg gerne vil, det er, jeg vil gerne ind i, jeg kan aldrig huske, hvad de forskellige her, det står for. Den næste her, den hedder FX, og jeg mener, at det er, ja, lige præcis, så kan du få en politilampe. Politieffekten, ikke? Så sidder den her og blinker der, så får du sådan her. Så kan du lave rapporter, ikke? Du har også, så kan du lave bål. Så står den og stille og roligt og går mellem to farver og sådan noget. Lad os lige se. Den vil ikke, som jeg vil. Okay, så er der pulsing. Og hvordan den her fungerer, har jeg aldrig fundet ud af. Om det er min puls ved at sætte den på, det ved jeg ikke. Jeg har ingen idé om, hvad det er for noget. Og så er der party, så kan den ellers bare skifte farve til musikken, upti. Eller så er der lyn, altså lynild, så du ligner en, der står ude i regnvejr eller sådan noget, og så kommer der et flash lige pludselig, og så kan du så sætte lydeffekter på også, så bliver det virkelig, så tv kan den også, ikke? Og så kan den fault bubble, bulb. Nå, ja okay, det er jo en ødelagt pære, så en flashende pære, en pære, der ikke fungerer, som den skal, den har en tendens til at opføre sig mystisk, det er jo klart. Så er der fyrværkeri, fireworks, så er der paparazza, så den flasher sådan lidt, og det er fint. Men derudover, så har den jo så også bare de her fantastiske mange farver, ikke? Som du så kan køre igennem. Den kan også bare lyse hvid, hvis det er det, du har brug for. BT, jeg kan ikke huske, hvad det er. BT Reset, nej tak. Nå, bortset fra det, så er det jo bare fint. Og det her, det er Kelvin 51. Hvorfor står den kun på Kelvin 51? 52, ikke? Sådan der. Jeg kan godt lide at have den på farve. Sådan der. Og man kan simpelthen vælge alle spektrets farver, så det er fint. Jeg slukker lige den her. Dem har jeg to af. Så har jeg to af de her rørfiduser her, jeg tænkte, de kunne minde lidt om dem her, man snakker om med lyssvær, eller tube, color tube, tube light, light tubes. Altså, simpelthen en rør, et rør, ikke? Og den har lidt samme effekt, bortset fra, at den er beskyttet. Så det er jo egentlig godt nok. Og så har den et håndtag, og den har så ikke så mange farver, ikke så mange features, den kan. Vi kan tænde for den, ikke? Og så kan vi køre ned på den. Så kan vi skrue ned for den. Og det er jo smart nok. Det kan vi også på den anden, der kan også skrue op og ned for intensiteten. Den her, den har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Så det vil sige, det er grøn igen, ikke? Så det må være 9. 9 forskellige farver, den har, og så kan du skrue op og ned for lysstyrken. Så det er jo det, den kan, ikke? Ikke vanvittigt meget, ikke fascinerende eller noget som helst, i forhold til, hvad de derovre, de kan. Men så åbnede jeg pakken, efter jeg havde bestilt dem. De var lidt længere om at komme hjem. For de havde dem ikke på lager, da jeg bestilte dem. Indpakningen, den er altså lidt lækker. Det er den altså. Så står apparatet her. Og så får du, det første du finder ud af, at du får med, det er simpelthen sådan en grid her. En grid er en, der sørger for at lysbestemme retningen på dit lys. Så det vil sige, at du har ikke det, der hedder spill, som er spild, som er lidt ligesom lys, der går ud til siderne her. Den her, den lysbestemmer retningen. Så der kommer ikke så meget ud andre steder. Den, du gerne vil have lyst op, bliver lyst op.
Lad os lige prøve at se, om jeg kan finde ud af at tænde den. Den var der. On and off. Den sidder der. Den sidder der. Der. On and off. Se, den her den er lysbestemt, så der kommer lyset kun i den her. Men jeg fandt jo så også ud af, at der følger en sådan en her med. Den kan du så ikke putte på samtidig med. Okay, fair nok, så du får altså to ting. Her der får du kun en lampe med magnet bagpå, og så en sådan en, vi kalder diffuser. Okay. Her får du også en retningsbestemmelse med. Du får gudjømme også lige, hvis du skulle have for meget lys med, eller ikke have behov for dit lys, men din telefon er ved at gå død, for eksempel. Så fungerer den her lampe simpelthen som en powerbank. Det er da spruderende smart. Hvis du har for meget lys med, og din telefon er ved at dø, og du har ikke en powerbank, men du har en powerbank lige her. Det synes jeg, det er smart. Det er gennemtænkt. Det er to ting i en, jo. Det synes jeg er smart. Og den kan så næsten lige så meget, som den her over kan. Med farver og fyrværkeri og alt sådan noget. Det kan den også. Jeg ved ikke, om vi gider sidde og gå det igennem. Men man kan så tage og skifte den her ud med den der. Og så gør den jo præcis det samme som den her, skyder lyset meget mere. Nu prøver jeg lige at lyse op på den her. Nu tager vi og gør sådan her, så I kan se det også. Lyset rammer muligvis min hånd. Hvis jeg nu tager gennem min hånd, ikke? Så er det kun objektivt, der er lys på. Ikke? Og så tager vi lige og gør sådan her. Og så tager vi lige og kigger på den her. Der kan du godt se, at jeg er lyst op. Ikke? Hvis jeg så tager og fjerner den igen, så forsvandt lyset på mig. Ikke? Så lad os lige prøve at se. Jeg skal se sådan der ud. Nu prøver jeg lige at kigge på mit ekstra kamera herover. Se, der er ingen spild på mig. Det er der først, når jeg peger den over på mig. Men der er ingen spild på mig lige nu. Så det er jo lige præcis det, den her den gør. Det er jo helt fantastisk. Det er jo det er derfor, man har sådan en her. Og den kan du også købe til større lamper. Hvis du har en stor lampe, så kan du også få sådan en grid dertil, som retningsbestemmer lyset. Men det er sådan set bare det, jeg vil sige, at jeg har købt en ny lampe, som jeg faktisk er lidt fascineret over. Den er powerbank, og den har en grid med, og den har en diffuser med, den har en lille punkt med. Den er jeg ikke fascineret af. Den har sit eget kabel med, og den har en dims til at sætte på enten toppen af dit kamera eller på en tripod. Derimod, så vil jeg så sige, altså Aperture har lavet en meget lækker punkt her til deres lampe, hvor der lige er plads til deres diffuser hernede i. Ej, diffuseren det er heroppe foran, og lampen det er så hernede i. Lampen dernede i, but, og diffuseren dernede i. Ikke? Sådan. Der må jeg sige, det er en lækker punkt, hvorimod man får den der stofdelen herovre fra. Den er ikke noget råber af for. Den her, den føles lidt mere beskyttet her i, og dyb respekt for det. Men jeg kan altså godt lide det, man får den grid der med. Det kan jeg så godt. Det må jeg lige tilføje og tilstå og indrømme og alt sådan noget. Det var bare lige alt for mig med farvede lamper. Jeg synes, der er lidt forskelligt at tage fat på derude. Jeg er ikke klar over, hvad for en af dem, der er bedst. Men jeg synes, den her den har nogle fantastiske funktioner, som jeg må bukke og neje for. Ja, yeah. Det var sådan set det for mig. Så tror jeg ikke, jeg vil tage mere af din tid for i dag. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold den flyvende. Og vi vender lige kapslen rigtigt. Zzzz!